Christian. Mm. Ved du hvad, faktisk noget? Nej. I går i julekalenderen, ikke? Ja. Så hørte vi om David, som var hyrde, og han var også konge. Ja, nemlig. Og så er det som om, ligesom at Jesus, han er også hyrde. Ja, og som også rigtigt. Passer på os. Lige præcis. Mm. Og ved du hvad? Hvad tænkte du på? Ja, det er faktisk bare fordi, Annelise, hun er også en slags hyrde. Altså, jeg glæder mig virkelig til at møde Annelise. Du har fortalt mig så meget om hende. Ja, hun er også god til at fortælle historier om det med Gud, som er også vores hyrde. Hvor gammel er hun egentlig, Annelise? Ja, hun er 100 en masse år gammel. Så hun godt nok gammel. Ja. Jeg glæder mig rigtig meget til at møde hende. Åh, jamen Christian, der banker på. Vi skulle slet ikke have gæster i dag. Ja, vent bare lige at se. Else, kom indenfor. Ja, hej. Hvor var det godt, du kom. Jeg har glædet mig så meget til at besøge jer. Kom bare herind og sæt dig ned. Tak for det. Men Christian, hold det er koldt. Ja, det er koldt udenfor. Det er så koldt udenfor. Vi har dejligt varmt herinde også. Ja, dejligt varmt i stallen. Ja. Hej, Gumle. Gumle, det er Else, jeg har inviteret til at komme. Og har du holdt hemmeligheder for mig? Ja, en lille smule. Når nu du har inviteret så mange gæster, så kunne jeg også godt tænke mig at invitere en dejlig gæst. Ja. Og det er Else. Ja. Hvad skal Else sætte dig her? Der er dejligt varmt herinde. Det var godt, du kunne komme der. Ja. Det er lidt dejligt. Ej. Og det er faktisk også lidt hyggeligt, fordi at det er lidt ligesom en rigtig julestal, så jeg tror faktisk godt, det kan blive en dejlig jul. Men også selvom at det faktisk er en helt anderledes jul, end det plejer herinde. Gumle, det er faktisk derfor, jeg har inviteret Else til at komme. Nå? Fordi Else, hun har prøvet at holde jul mange andre steder, hvor det har været helt anderledes. Er det rigtigt? Er det rigtigt? Jo, det er rigtigt. Ja. Må jeg jo godt høre om det? Og nu kan jeg se, Bert, der vil også gerne høre om det. Åh, ja. Ja, ja. Ho, ho. Men ved I hvad? Jeg har faktisk taget nogle julesmåkager med til jer. Nej, fordi vi har lidt pebernødder, og det er de eneste julesmåkager, vi har. Yeah. Okay. Til at begynde med, så spiser Bertha faktisk vores ged af julesmåkagerne. Jamen, jeg tænkte da, at I kunne trænge til nogle julesmåkager. Ja. Ja? Så jeg har faktisk taget dem med i en Afrikadåse. Hvorfor har du dog det? I en Afrikadåse? En Afrikadåse, det er fordi, at den Afrikadåse, den har jeg fra dengang, jeg boede i Afrika. Der har engang været kaffe i den, men nu er der altså småkager i den. Prøv at se, jeg har taget nogle brunkager og nogle vaniljekranse med til jer. Må jeg smage en? Ja, meget gerne. Gumle, vil du have en? Ja. Ja, så kan du også smage en, ja. Mm. Mm. Så, det smager godt, da. Ja. Ja. Mm. Ej, og ved du hvad, Gumle, jeg har faktisk taget et billede med. Og det er fra Afrika, hvor at mine børn, de bagte julesmåkager. Ej, men Else, de sidder i helt bare mave og fuldstændig. Ja, det er rigtigt, det gør de. I julen. Ja, men det er jo fordi, at der var så varmt i Afrika. Ja. Og når det er jul i Afrika, så er det faktisk allervarmest. Ja. Der er det sommer. Selvom det er vinter? Også selvom... Nej, men der er det jo ikke vinter. Nej. Det... Vi kan i hvert fald være helt sikre på, at vi aldrig får hvid jul i Afrika. Ja, ja. Det er rigtigt. Men ja... Vi bagte mange småkager. Ja. Og ved du hvad, Gumle, vi havde faktisk også sådan en julestal. Havde I det? Ja, på en måde havde vi det, fordi vi havde vores ænder. Ja. Og så fik vi andesteg til jul. Oh. Vi havde også kaniner og høns og geder. Ja. Ja. Og vi havde hunde. Oh. Ja. Så det var næsten helt julestal, som det her var. Ja, det er det jo faktisk. Ja. Og hvor er det en hyggelig stald. Ja, det er mega hyggeligt. Hvor er det dejligt, at I kan passe dyrene for Annelise, når hun er på ferie. Ja. Det er nemlig rigtig, rigtig hyggeligt. Ja. Og jeg vidste jo slet ikke, vi skulle gøre det. Men Gumle, han havde aftalt det. Ja. Så det er rigtig okay. Ja. Men kunne I så godt, dengang der, kunne I så godt fejre jul, selvom det slet ikke var sådan helt rigtigt, ligesom her? Ja, du prøver at se, Gumle, på ved du hvad, Gumle, det kunne vi faktisk. Vi fejrede... Vi fejrede jul, næsten lige som vi plejer at fejre jul i Danmark. Ja. Vi fik jo andesteg, fordi anden havde vi gående ude i stallen. Ja. Og så havde vi altid juletræ. Hvad er det? Jamen, det er et juletræ. Det er en palmegren. Jo, det er altså ikke helt rigtigt juletræ. Jamen, prøv lige at se, hvor fint pyntet det er. Ja, det er også rigtigt nok. Ja, og ved du hvad? Det betyder faktisk ikke så meget, hvordan juletræet ser ud. Nå. Kan man godt holde jul? Lige meget, hvor man er. Man kan holde jul lige meget, hvor man er. Og ved du hvad, Gumle? Nej. Det er faktisk sådan, at da Jesus han kom, mm. der kom han til alle mennesker
i hele verden, til alle lande. Også dem nede i Afrika? Også dem i Afrika, ja. Nå. Ja, alle steder. Og jeg tænkte faktisk, vi har jo i Gumle og mig, vi ser jo vores julekalender, ja, som handler om første gang ved jul. Måske I vil altså være med til at se den? Nej, det vil jeg rigtig så gerne. Så vil jeg nemlig finde fjernsynet med det samme, faktisk. Det kan så du kan finde, se Christian. Det. Ja, så finder jeg det lige. Og så kan vi se afsnit. Så plejer vi at kigge på det herover. Ja, så herover. Og Bertha, den står faktisk gerne og kigge med også. Ja, det må den også gerne. Hvad med Lotte? Plejer Lotte også at se med? Ja, Lotte står sådan så lige og skuler lidt over bagved og følger godt med. Ja. Ja. Men er du klar, Else? Jeg er så klar. Gumle er altid klar. Ja. Ja. Jeg er altid klar. Og sådan der. Hej, Christian. Hej, Gumle. Hej. Hej, det var godt. Ved du hvad, jeg lukker lige ned her. Hej. Hvad er det, du har med? Jeg hiver noget. Ja, ej. Du har... Er det kalken, du har med? Ja. Ej, det var da en god idé. Skal vi ud og køre på kalk? Ja. Nej. Eller hvorfor har du den med? Jo, nej. Jeg tænkte faktisk, at Maria i Jofi skulle låne den, fordi så kunne Maria sidde på den på deres rejse. Nå, jeg tror, det er bedre med noget andet, men det var jo sådan set pænt gjort. Ja. Om de kunne låne den, Josef og Maria. Ja. Ja. Men jeg tror, vi stiller den herover, så kan vi, hvis der kommer sne i gumle, så kan vi kælke. Okay. Men nu tror jeg, vi skal have tændt lyset. Ja, det skal vi godt nok. Og så må vi se, om de finder på noget andet måde end kælk, tror jeg. Ja. Det er jo den 10. december. Ja. Og vi må skynde os at tænde lyset, så vi kan følge med. Ja. Sådan der. Og så skal vi også hive i snoren, for vi skal se, hvad der er i kassen. Ja. Er du klar til det? Meget. Sådan der. Prøv at hive. Ej. Ej. Nu kan du se et her. Et lille æsel, Christian. Det er et æsel, ja. Ja. Er det Jofes' æsel? Det tror jeg faktisk, det er. Nå. Og jeg tror faktisk, det er næsten bedre, at Josef, han bruger det her. Ja. I stedet for kælken. Ja, til Maria. Ja, til Maria. Vi sætter der på vejen. Ja. Nej. Har du set? Hov. Josef, han er næsten blevet færdig med babysengen. Ja. Ja. Babysengen til Jesus. Ja, men nu tror jeg, han er travlt med andre ting. Ja. For de skal gøre sig klar til rejsen. Ja, men æslet er klar. Æslet er klar. Ja. Og måske skal vi se, om Maria hun kan sidde på æslet. Det kan hun jo godt. Ja. Ja. Men jeg tror ikke helt, at de rejser afsted endnu. Nej, måske i morgen, fordi at der er mere, de skal have pakket sammen. Nå. Ja, når jeg hører om æslet, eller i hvert fald når vi tænker på, at Maria og Josef, de red på æslet til Bethlehem, så kommer jeg til at tænke på, at sådan kan man også godt have det, at tænke på Jesus. At ligesom æslet bærer Maria, sådan er det faktisk, at kan man også sige, at Jesus, han bærer os, at Gud bærer os. Nå. Kan du huske Esajas her? Nå, ja. Ja. Han fortæller faktisk mange gange, hvordan at Gud bærer os. Og et sted her, der giver Gud Esajas besked på at sige sådan her. Hør Jakobs hus. Det står i Esajas kapitel 46. Altså, hør mig, Jakobs hus. Alle, der er tilbage af Israels hus. Lige fra fødslen blev I løftet op. I bliver båret fra moders liv. Til I bliver gamle er den samme, til I bliver grå, bærer jeg på jer. Det har jeg gjort, og jeg vil stadig løfte jer, bære på jer og bringe jer i sikkerhed. Ja. Ja. Sådan bærer Gud også. Ja. Os. Og det var det, Jesus han kom for at gøre, og bringe os i sikkerhed hjem til sit paradis. Ja. Og det er der faktisk en julesang, der også handler om. Nå. At han vil åbne for sig sit lyse paradis. Ja. Den begynder, vi synger nogen vers af den. Okay. Jeg lyder så nær. Jeg er så glad ved julekvæld. Ja. Og julekvæld, det betyder jo julenat, eller juleaften. Nå. Jeg er så glad ved julekvæld, for der blev Jesus født. Der lyste stjernen som en sol,
og engle sang så sødt. Det lille barn i Bethlehem, han var en konge stor. Han kom fra himlens høje slot ned til vor arme jord. Nu bor han højt i himmelen, han er Guds egen søn. Men husker altid på de små og hører deres bøn. Jeg er så glad hver julekvæl, da synger vi hans pris. Da åbner han for alle små sit lyse paradis. Kom, du er god til at synge. Ja, det er jeg du. Jeg øver mig også. Det øver du. Mm-hmm. Ja. Og i morgen, så skal vi se, om de får pakket helt klar til rejsen. Ja. Ja. For jeg tror, at de skal skynde sig. Det er så spændende. Det er spændende. Og du kommer, Gumle? Ja. Det er godt. Ja, vi ses. Vi ses i morgen. Hej, hej. Hej. Josef og Maria skulle tælles med et tal. De rejste afsted, havde ikke noget valg. Kejseren bestemte de noget. Rejste så langt, fik plads i et sted. Tak, kære.